når du pakker din space strip ud, så kommer det i sådan nogle her ruller. Hvis du har 10 meter, så kommer det i en rulle, og hvis du har 5 meter, kommer det også i en rulle, men hvis du har 15 meter, så kommer det i 2 ruller. Når du skal tilslutte dine 10 meter LED-strip, så foregår det på den måde, at du har ligesom den her strømforsyning, som bliver tilsluttet i det her mellemstykke. Der har du sådan et hul bagpå til strømforsyningen, et rundt hul, som passer hertil. Sådan her. Så tager du din USB-C tilslutning fra dine strips og putter ind i en af de her 2 huller. Det er lige meget hvad for net, det vælger man selv. Og så er de egentlig tilsluttet. Så har du en strømforsyning, du kan sætte i strøm her. Og så er der liv i dine LED-strips. Der medfølger en dobbeltklæbende 3M-tape, som passer bag på dit mellemstykke. Så hvis du har lyst til at have det op på væggen, så dit mellemstykke kommer lidt tættere på dine strips, så kan den sættes bag på her, så den kan klistre. Og ellers så er det egentlig bare at installere det. Det er vigtigt, når du starter din installation af dine LED-strips, at du tørrer overfladen af med en fugtig klud, og derefter noget køkkenrulle, sådan så overfladen bliver helt tør, til når det er, at du sætter dine strips op på væggen. Ligeledes, når det er, at du skal tage din dobbeltklæbende tape af på bagsiden, så er det vigtigt, at du ikke får trukket hele limen af, men kun sikrer dig, at du kun tager den her film af, som sidder på bagsiden, sådan at du ikke også trækker limen af, når det er, at du skal sætte dem op. Start med at trække det stykke af, som du gerne vil have opsat på væggen, og så fastmontere dine LED-strips og træk herefter det næste stykke af. Når du har tilsluttet dine LED-strips, og dine LED-strips de skal forbindes ind i appen, så tager du din mellemstykke og starter med at trykke og holde på tænd-sluk-knappen, indtil at dine LED-strips de begynder at blinke. Sådan der. Så blinker de rød, og så betyder det, at de er klar til at blive tilsluttet ind i appen. Når du skal tilslutte dine LED-strips ind i appen, og du har taget dem i paringsmode, så de blinker rødt, så går du ind og downloader vores app Smart Life. Den kan du også finde ved at scanne den QR-kode, som er på emballagen. Når du har downloadet Smart Light-appen, så åbner du den. Og hvis dine LED-strips de er i paringsmode, så vil de komme op, lige så snart du åbner din app. Du kan også tilføje dem manuelt ved at gå op og trykke på plus i højre hjørne, og så trykker du på Add Device, og så vil du så også kunne finde dine LED-strips derinde. Men hvis vi trykker Add her, så skal du så indskrive din Wi-Fi-password. Det er den samme som den, der er på din telefon, som er tilsluttet det her Wi-Fi-netværk, du kører på. Og så trykker du bare Next. Og så står dine LED-strips og installerer, indtil de er fuldt opsat ind i appen. Når du har opsat din space strip, og du er kommet ind i appen, så hvis det er, at du har købt 10 meter, så er der lige en indstilling, jeg skal vise dig. Og hvis du har 5 eller 15 meter, så kan du bare springe den her del over. Hvis det er, at du har 10 meter LED-strips, så er det meget vigtigt, når du kommer ind i appen, at du går ind på den her lille firkant, der er nede i højre hjørne. Og så går du ind i Length Settings. Her der skal du sætte din længde til 4,1 meter. Og det betyder, at du konfigurerer dine space strips i længden, således at farverne de kommer til at passe med den længde, din space strip er i. Og så trykker du Confirm, og nu er de faktisk opsat. Hvis det er, at du så inde i appen udforsker lidt på alle dens funktioner, så har du nogle presets, du kan indstille. Der kan du trykke lidt rundt herinde for at indstille de forskellige indstillinger. Du kan også customize din egen. Det gør du på den her lille maler ting hernede i højre hjørne.
og så kan du så vælge sektioner af space strippen, som du gerne vil opsætte i diverse farver.